Velkommen tilbage til lidt mere sjov med Fusion. Den her gang skal det handle om et par idéer, lidt inspiration fra internettet. Hvis vi kunne få lov til at se den her. En gut, der hedder Makers Muse, han er meget glad for sjove og specielle former, som kan være lidt skægge og svære og udfordrende at 3D-designe. Men så kan man, han har haft meget sjov ud af lige præcis den her form her. Og det har han lavet en meget berømt video om, som tilfældigvis dukkede op i mit feed, så den fik jeg lige set. Og han beskriver både den her form og en anden en, der kommer lidt efter her, som ser rigtig fantastisk ud. Og han beskriver en dag i sin video, at ideen kommer fra et gammelt patent, som han har fundet på internettet, som viser de her forskellige former. Og ud fra de her former har han så fundet ud af, hvordan den kan designes i Fusion, og så 3D-printes, og så gør den ganske rigtigt, som beskrevet i patentet. Jeg ruller på en ganske fantastisk måde, og det synes han var så sjovt, så det har han lavet en hel masse forskellige slags af. Han beskriver desværre ikke i videoen sådan helt præcis, hvordan den skal designes. Udover det er noget med et par kejler, som man skal klippe over og dreje. Lidt senere i videoen, så har han lavet dem med runde hjørner i alle sider. Og så har han samlet dem. Det kan man se i hans... Han har sådan et slicer setup, hvor man simpelthen ud af det kan se, hvordan han har nogle huller ind i midten, hvordan han har nogle klodser, man kan printe ud, så man kan samle dem og styre dem. Men som sagt viser han ikke, hvordan nogle af de her de bliver designet. Så det vil jeg se, om ikke jeg kunne finde ud af, hvordan de bliver designet. Så vi starter med den første firkant, som i virkeligheden er kejler, som man har drejet rundt, eller trekanter, som man drejer rundt, så det bliver til kejler. Så hvis vi starter med at lave den første, så hvis vi bare tager et eller andet helt tilfældigt mål, 50 gange 50, så er vi enige om, at vi har en trekant. Og hvis vi vælger den her trekant og drejer den rundt om den her akse, ja, så får vi jo en kegle. Og så kan man jo sådan set tage den kegle og kopiere den rundt, og så har man så den nederste kegle. Jeg synes bare, det var rigtig meget dobbeltarbejde for at komme derhen til. Så det var lidt sådan, jeg synes, han så havde vist lidt om, at jeg tror, han havde lavet sådan, men det her det er så nok lidt smartere, at man så tager sådan en her. Og hvis man så vælger den og roterer den, ja, så har man faktisk sit objekt færdigt i et hug. Men det han viser, det er, at han har rundet hjørner. Man kan sagtens runde det her hjørne her, hvis man har drejet den rundt, fordi den har en samling i midten. Men det kan man ikke gøre med toppen. Jeg kan faktisk lige hurtigt vise det. Så hvis man vælger de to her og trykker Revolve, og siger, at aksen skal være den her, og siger OK til det, ja, så har vi vores figur fuldstændig, som han viste. Men se, problemet er, at det her hjørnerundingstool, det kan jeg sagtens bruge på den her, fordi den er jo, den har en kant, man kan angribe, og så kan man lave den rund og lækker. Men det kan man ikke gøre med spidsen. Der går den bare ikke. Så går vi ned i tidslinjen, og så sletter vi vores revolve, og så er vi tilbage igen i vores sketch. Hvis vi så vil have rundet spidsen også, så er vi nødt til faktisk at tegne alle fire sider af den her skrå firkant. Så det kan vi lige så godt gøre. Så kan vi jo bare bruge 2D-fillet-toolet, og så lave spidsen rundt, som det passer os. Og så var det sådan cirka så meget her, han havde. Det her har jeg jo bare på øjemål. Han viste jo så igen ikke sådan her, særlig mange detaljer til, hvordan de blev lavet, så man må prøve selv. Lidt efter bedlerne. Se, nu har vi fået rundet alle hjørnerne, men da vi skal kunne den her dreje den her rundt om sig selv, så
kan vi lige så godt slette alt det, vi ikke skal bruge. Det gør vi med T for trim. Og så sletter vi sådan set bare hele den ene halvdel. Og så er vi glade igen. Hvis vi nu vælger vores flade her, og trykker Revolve, og den har allerede valgt dem, ja, vi tager aksen, og siger okay, så har vi så vores emne med fine afrundinger. Og den her, den har jo den samme afrunding som dem her. Så det er jo alt sammen fint. Så det han så viste, eller det han så forklarede, det var, at så skulle den skæres over på midten og drejes en kvart omgang. Så skal vi jo prøve at dreje og skære den her midt over, og det bruger vi Split Body toolet. Så vi vil gerne splitte, hvad for en body vil vi gerne splitte? Det vil vi gerne splitte den her body, splitting tool, der vil vi gerne bruge den akse, der er herinde. Så jeg kan ikke rigtig ramme den, fordi der ligger en body i vejen. Så nu gør vi lige bodyen usynlig og trykker der, tænder for bodyen igen, og så kan vi se, at vi skærer den her midt over. Så siger vi ja tak til det, og nu har vi så to forskellige. Vi kan tænde og slukke for den ene eller den anden, som vi har lyst til. Så det han så siger, det er, at hvis vi nu tager den ene og drejer den en kvart omgang, så højreklikker vi og får vores Move Copy, sætter den til at dreje rundt. Hvilken akse vil vi gerne have? Jamen det skal jo være den akse, der stikker op her. Den akse der. Så tænder vi for bodyen igen. Og nu kan vi så dreje den en kvart omgang. Og så kan vi se, at nu har vi skabt den her ganske fantastiske figur, der vi kunne rulle hen ad bordet på en meget, meget sjov måde. Men den her, den kan vi jo ikke 3D-printe. I hvert fald ikke særlig let. Så derfor så vil vi jo selvfølgelig lave den i de to halvdele, ganske som han også viste. Og så vil vi også lave en firkant, så man kan styre dem sammen. Så hvis vi fjerner den ene og trykker på fladen, trykker på L for eksempel, så kan vi jo tegne, okay, jeg vil nok hellere tegne en centerrektangel. Og så kan vi lave en på 30 gange 30, sådan cirka. Og så kan vi lige tænde for den. Hvis vi så tager den her og extruder op, indtil vi rammer. Det gør vi, når vi når. Vi går bare ned til 30, ikke? Så har vi også. Det er meget fint. Nu har vi så fået skåret et hul i vores kasse her. Men det her, det kan jeg jo ikke rigtig 3D-printe. Det vil jo give en masse overhængsproblemer herop, så det er jo meget nemmere bare lige at gøre de her sider her skrå. Så kan det 3D-printes, uden at der er noget, der hænger og dingler. Og hvis vi giver den en god omgang, sådan så det kommer ned i en størrelse, der ikke er noget problem, vi kan måske endda bare lukke hullet helt, hvis vi har lyst. Hvad siger I så? Så er den skrå, så kan den 3D-printes. Se, nu skal vi jo vide, hvor dyb den her er, fordi vi skal lave en klods, der passer i. Hvis vi så trykker på en streg her, så siger den 17. Så det er meget fint. Så har vi jo sådan set en længde på den. Og vi vidste, den var 30 gange 30. Hvis man havde glemt det, så kan man jo bare trykke på en af de streger der, og så får man så afstanden hernede. Hvis vi kigger lidt på, hvordan jeg designede det første forsøg, så er der altså en lettere metode at gøre det på. Prøv at se her, i stedet for at lave de her skrå firkanter, så er det altså noget nemmere bare at tage en normal firkant. Og vi kan bare sige, at den har en eller anden tilfældig størrelse. Hvis I kan huske, så lavede jeg det sådan, at hver af de her sider her var 50. Det vil sige, så må den jo være 100 på diagonalen her, hvis den nu skal have præcis den samme størrelse som den anden. Så vi kan slette de to mål her og trykke D for Dimension, og så trykke på den streg her og køre den ud. Så da de andre var 50 og 50, så må der jo være 100. Så hvis jeg skriver 100 her, så må vi være enige om, at nu har jeg en firkant, som har fuldstændig de samme mål som det, der tog. Jeg ved ikke, hvor mange tryk at komme hen til sidst. Og så er det, vi så kan lave de samme rundinger her.
Nu kan jeg ikke lige huske, hvad tallet det var. Men det er sådan set også ligegyldigt for eksemplet. Vi taster bare et eller andet ind. Og så, hvad hedder det, så skal vi jo have slettet alt det, der er på den ene side. Så er vi nødt til at tage et line tool. Og så køre ud. Og det samme her. L for line. Så man kan også bare køre her indtil, hvis man har lyst til det. Det bestemmer man sådan set selv. Og så kan man trykke T for trim og fjerne den her ud. Og så kan vi fjerne alle dem på den ene side, vi ikke har interesse i. Så langt, så godt. Så skulle vi kunne vælge den her flade. Og så skulle vi også kunne se en gang, hvordan vi lægger fuldstændig skævt i koordinatsystemet nu. Vi vil jo gerne dreje den rundt om den her akse her. Men akser, det kan også være streger, så man kan sagtens revolve rundt om en akse, som bare er den her streg. Så det her, det var lige så godt, som at gøre det i en af akserne, som er i koordinatsystemet. Og så har vi sådan set derhen, hvor vi gerne vil være. Når vi så skal skære den her over, jamen, så kan vi jo bare skære den over på det her led. Hvis man kigger herinde i, så har vi faktisk også en flade herinde. Så den må være lige så god til at skære den over med. Vi kan bruge splitbody igen. Og splitting toolet, der kan vi så se, om vi kan få lov til at vælge denne her. Tænder den igen. Og så siger vi ja tak til det. Sletter den ene. Og så har vi sådan set her. Og vi sletter lige den gamle sketch. Trykker på bunden. Trykker for at lave en sketch. Vi vil gerne lave et centerrektangel. Og hvad var det, vi lavede før? Var det 30 gange 30? Som var vores hul. Så valgte vi den, og så extrudede vi den, så meget vi nu kunne få lov til. Det kan sagtens lige være på øjemål. Og vi behøver ikke at se de her ting, som er lidt irriterende nu. Og så kunne vi lige lave den lidt lettere. Altså, om man kan man så sige, om man efterlader den her topkant, og det så hænger og dingler i girlander, det er jo egentlig lige meget. Så jeg ved ikke, om det genererer nogle plastikstumper, der kommer et sted hen, hvor de så ikke må være og skaber et dårligt slutresultat. Det kan man jo så måske nok forestille sig. Og hvad har vi så her? Så har vi 15. Jamen, det er meget passende. Nu har vi 30 på alle led, og så har vi også 15 der. Det vil sige, at vi har også 30 på det lange led. Så det her, det var jo helt perfekt. Så her har vi så vores ene dims. Og nu vil vi så gerne lave den her samleren, der skal bruges til at samle de to ting med her. Og så er det absolut ikke nogen god idé at lave en samler, som ikke kan give sig, fordi at så går den enten for stramt eller for løst. Så det gider vi jo ikke. Så lad os prøve at lave samleren. Samlerdyvlen, eller hvad man vil kalde den. En sketch her. Se, vi var enige om, at det var 30 gange 30. Så lad os prøve at se, om vi kan lave sådan en. 30 gange 30. Se, så får den her ikke, eller for den her skal kunne give sig, så har vi jo brug for, at siderne her, de ligesom er buede. Og så er det jo en fordel at tage en cirkel, og så lave den et eller andet. Nu ser vi lige, hvad der sker her. Hvordan det kommer til at se ud. Så vi vil gerne bibeholde en lille smule af den flade, den her flade linje her, fordi det er den der, det der skal ramme den anden flade derinde. Og så er vi også interesseret i ikke at have den her skarpe kant, for den kommer heller aldrig nogensinde ind i den anden skarpe kant. Så den skal vi også have afrundet. Så vi starter også med at afrunde den her en lille bitte smule. Det er bare en millimeter eller sådan noget, ikke? Så har vi altså afrundet det her hjørne her, og vi vil måske også gerne have trimmet det her væk, og den der væk.
sådan her, så begynder det at ligne noget. Så vil vi gerne se den her kant her. Når så printeren kommer her og skal skifte retning, så kan vi også få en lille bitte klat, der ligger i de her hjørner her. Så det ødelægger jo også vores præcision. Så kan jeg vide, om ikke vi også bare kan lægge en lille bitte smule på der. Så nu begynder det at blive godt. Lad os lægge en... Og så prøv at se her, om ikke man bare kan trykke på flere ting på samme tid, og så skrive sit tal. Så går det lidt hurtigere at komme i mål. Så nu har jeg ikke lavet hele vejen rundt. Og det var lidt med vilje. For jeg vil prøve at se, om ikke vi kan bruge nogle af de lidt mere smarte sådan rotationskopierings features i Fusion. Og så se, om vi kan spare noget arbejde. Så hvis vi for eksempel starter med at sige, at nu har vi jo, vi har jo sådan set allerede halvdelen af det, vi skal bruge. Eller vi kan nøjes med at tage det her ene hjørne her. Og så kan vi prøve at gentage det hele vejen rundt. Så hvad nu, hvis vi starter med at slette alting på den ene side her. Hele vejen rundt, inklusive den der for eksempel. Lad os bare se, hvad der sker, hvis vi tager det her. Så lad os sige, at vi gerne vil bruge et cirkulært. Vi vil gerne kopiere rundt. Lad os prøve en gang at se, om ikke vi bare kan, om ikke vi bare kan vælge de her ting her. Sådan her. Move copy. Så når man er her i Move copy toolet, så til at starte med, så skal vi lige vælge hernede. Create copy. Se hvad der så skete nu. Nu kan jeg lige prøve at trække her. Så har jeg så en kopi. Hvis jeg nu kører op igen og siger, at jeg gerne vil dreje rundt, og hvilken axis vil jeg gerne dreje rundt? Ja, det vil jeg gerne gøre rundt om den der akse der. Og så kan jeg dreje her nu. Og når jeg gjorde det, så fik jeg ikke en copy. Sådan der. Nu fik jeg så min copy. Så det her, det var en metode til at komme rundt. Man kunne også gøre sådan her. Så det var en teknik. Vi vil også gerne prøve at vise en anden teknik. Det er at vælge cirkular pattern. Og det er jo egentlig fordi, at jeg godt ved, at jeg vil kopiere noget rundt, dreje det rundt. Så hvis jeg vælger det, så objekter. Nå, så kan jeg selekte nogle objekter. Så tager vi igen de samme streger, som jeg havde før. Og så igen center point. Ja, det skal være herinde. Se en gang her. Den vil gerne dreje hele vejen rundt. Hvor mange vil jeg gerne have? Jamen, jeg vil godt have 4 i alt. Men så er jeg allerede færdig. Jeg fik altså 4, og jeg drejer dem hele vejen rundt. Jamen, det var jo lige det, jeg gerne ville. Så er vi sådan set hurtigst mulige mål med det her. Hvis vi så siger, at vi gerne vil extrude den her. Nu kunne vi huske, at der var 30 i dybden også. Så hvis vi extruder den her, også 30, så er det, har jeg ikke lagt til, at der kan være lidt elefantfod og lidt splat i hver ende. Måske er det en god idé at lige at lave den en millimeter for kort. Så er vi i hvert fald sikre på, at det kan samles. Og så kan vi bare bruge vores shell-funktion. Og sige, vi vil gerne have, hvor meget materiale vil vi have. Ja, det her, det ser rigtig godt ud. Og så er vi sådan set klar til at vælge bunden her. Og så bare lige extrude den ud også. Så har vi fået kortet den væk. Og så kunne vi 3D print den her. Og så kan vi godt se, at nu kan den give sig på de rigtige ledere. Og den styrer vores ting rigtig godt sammen. Efter at have leget lidt med den her fine firkantede dreje rundt ting her. Den ruller helt utrolig fint og er virkelig sjov og 3D-printe og trille rundt med på et bord.
så tænkte jeg på, at den kører jo faktisk på den store flade her. Så derfor så må det være en fordel at lave det sådan, så at de her to hjørner, som den rører her, hvis de nu var store, som var en kugle, og det andet her, det ligesom var det modsatte, så den kun rørte lige ude i et meget, meget tyngt punkt, så måtte den trille meget, meget bedre. Og det må jo også være ligesom det design, som Make Up Muse også havde vist i sin video, meget, meget kortvarigt. Ja, det må jo netop være det her samme design, bare lavet på den måde. Så det, jeg tænker, det var, at det havde han garanteret lavet på den her måde her. Lad os prøve at lave den i det samme mål som den anden. Hvad var det, jeg gjorde her? Der slettede jeg de to mål der igen egentlig. Og så tog jeg bare en ny dimension på der, og så skrev jeg bare 100. Det var vist nok et meget godt udgangspunkt. Så det vi så var interesseret i, det var at sætte nogle cirkler ind her. Det skal nok være et eller andet. C for cirkel. 20. Og 20. Og hvad sker der så, når jeg sætter en cirkel her i midten her? Ah, se, så laver jeg simpelthen en størrelse, som rammer den her akse, som jeg skal dreje rundt af. Og det duer jo ikke, fordi så får jeg skåret alt materiale væk. Så det her med at lave, og det duer jo overhovedet ikke. Så de der, de skal være større. Men jeg vil egentlig godt have dem så små som muligt. Lad os lige prøve, inden vi retter den sidste, om det her det virker. Og der er ikke meget materiale tilbage til os. Ja, se, nu kan det lade sig gøre. Okay, så den skal være 30, den der. Sådan. Ja, se, så er der sådan en realistisk mængde materiale tilbage til her. Og så tager vi vores trim-tool igen. Og inden vi trimmer herude, så er vi selvfølgelig også nødt til at lave det L for line. Lave tricket med at køre ud og ramme der. Og herindefra og ud og ramme der. Ellers så kan jeg jo ikke fjerne den ene halvdel her. T for trim. Og fjerne. Sådan her. Så vil jeg godt have den til at gå herud, så det vil sige, at jeg skal have den væk. Her skal jeg fjerne. Ja, man skal lige tænke sig lidt om her, at man ikke får fjernet den forkerte vej. Men det må vel være det. Lad os prøve at se, om ikke kan tage den her, og så sige revolve. Aksen skal bare være rundt om den der. Det kunne vi sørme. Jamen tak for den, og så siger vi split body. Og så skal vi lige ind og ramme. Så jeg har det med at slå de der væk, når jeg skal bruge dem. Jeg kan ikke rigtig få lov til at vælge den. Jeg siger, nå, det er fordi den vil have splitting toolet. Sådan. Bodies, den der. Så er den tilfreds. Okay, og jeg fik splittet. Og vi fjerner bare den ene, da de jo alligevel er ens. Og så er det sådan set bare at gøre fuldstændig det samme en gang til. Med at sætte en firkant ind her. Og så tager vi vores sensorradrangel. Og den her, den kan ikke være særlig stor. Jeg vil ikke, fordi de her, de går jo meget indad, så jeg kan ikke extrude særlig meget, hvis jeg laver den her særlig stor. Lad os prøve en gang at se, om jeg kan lave den 15-15. Og så se, hvor dybt jeg kan få lov til at komme der. Det bliver nok ikke særlig meget. E for extrude, og så kører vi bare. Ah, okay. 12, og jeg vil godt have lidt materiale der. Det er nok lidt for ambitiøst, det her. Men det er fordi, jeg vil godt have den her firkant i så stor en diameter som muligt. Eller så store dimensioner som muligt, fordi så bliver det mere præcist, når den skal styre den her. Så hvis jeg for eksempel starter med at sige, at jeg kører op,
Der ramte den 1 mm fra. Og så giver jeg den lige en lille smule kant. Så er jeg jo tilbage igen. En, det gør, hvad jeg så skal have. To der, ja. Så ser vi lige, hvor meget materiale har jeg der. Der har jeg så 8. Okay, men det er jo meget fint. Så jeg har 15 og 15, 15 gange 15, og så har jeg 8 her. Så det er jo sådan set meget fint. Og så laver vi bare den samme firkant herinde i, fuldstændig som vi gjorde til den anden. Eller så genbruger vi bare det her design og skalerer den i vores slicer, således at den er 15 gange 15. Og så kunne den jo selvfølgelig også være 15 på det andet led. Så kan I nok se, så vil den passe i her, og så kan jeg genbruge mit design, og så er jeg sådan set færdig med den her figur her. Og den skal jeg så igen bare printe to af her, og rotere den en halv omgang, eller 90 grader selvfølgelig, ikke? Så bliver den rigtig sjov.